Hej, mit navn er Oliver, og jeg går her på Kultur- og Produktionsskole. Før her, der gik jeg på kokkeuddannelsen i 3-4 måneder. Det var ikke nok for mig alligevel, så fik jeg fortalt min ugevejleder, om at der var noget, der hed Produktionsskole i Kultur. Så var jeg nede og kigge på det, og så startede jeg egentlig på musik. Men det faldt jo ud af, at man ikke kunne bruge resten af livet. Så jeg startede på maleruddannelsen og fandt ud af, at det var noget for mig. Og nu står jeg her med en læreplads fra 2017. Altså det, som har gjort for mig, at jeg startede her, det har gjort, at jeg har fået mere selvtillid, og jeg stoler mere på mig selv. Og jeg ligesom selv kan komme videre med det arbejde, jeg skal, og selv kan sætte mig i gang og sætte andre folk i gang med det, de skal.